han personlig og særpræget lyst. Han ville have vinger, også kyllingebryst. Jeg måtte påstå og slank, men jeg sked, når jeg sang. Og jeg sked, jeg tømte hele min rød. Det var klam. Fuck, den er klam. Og ikke Kentucky. What? Hver gang jeg... Ej, Puma, du fandme klam. Undskyld. What the fuck? Kentucky Fried Chicken. Sjov! Det er ikke sjovt. Jeg lod mig vist rive med. Gør du det? Hver gang jeg... Ej, Puma, du fandme for klam. Undskyld. What the fuck? Kentucky Fried Chicken er det bedste, vi vil. Kentucky Fried Chicken har gjort Puma rimelig fed. For jorden. Jeg begynder at afsnitte. Det er en kyllingving. En lækker fin Kentucky Fried Chicken. Ja, det er så her, vi er. Wow. Jeg er virkelig her. Hvor fedt. Fuck, man, lige er mærkeligt. Jeg ved godt det her. Tak. Hvad fanden var det, sagde sådan? Seriøst, er det noget deroppe igen, mand? Hvor? Jeg prøver med dig. Nej. What? Hacks? Kartoffelsøjs fik en... Nej, jeg kan ikke finde... Jeg kan ikke fucking ikke finde ud af den sang der, mand. Min egen! Eller vent, tænden er fuck det hedder. Jeg skal ikke klippe... Nej, det var bare fejl. Andreas, spil noget mere, Andreas. Nej. Jeg kan godt noget, man. Spil noget mere. Jo, ikke noget lige nu. Ja. Spil den der kebab der igen, mand. Hvad fanden det var? Den der med McDonald's. Nej, den der kebab. Du kan pakke bare, eller? Ja. Fuck, der er meget kul i det hul her, i det store hul her, mand. Så skal der noget stort på, der skal være mange lidt dernede i. Ja, der er fandme meget, men jeg har... hvad er 64 gange... Nej, 64 på 6... Nej, 33, jeg er stående nu. Og så regner ud. Nå. Og så mange nier har jeg. Sidste gang. Nej. Nej, jeg slutter vores samtale. Nej, bare en 9, så ham gider jeg ikke snakke med. Nå, det var det for i dag. Nu er det også ved at være nat. Så må jeg gå lidt over mine ting. Og finish. Jeg gider da heller ikke tale med dig. Nej, jeg gider ikke tale med dig. Hej.